Det er godt nok helt vildt, som det sviner, når man bruger det der sprayfiller og sliber. Hold da op. Men ikke desto mindre. Prøv lige at se det her. Altså, det her, det er de her ankelcylindere. Det vil sige, de sidder nede på, ja, det er i navnet, på anklerne, på siden af benene. Der sidder en på hvert ben i højre og venstre side, og så sidder der en på hver side af selve centerfoden, altså det tredje ben. Og man kan stadigvæk godt se lidt printlag, men det er ikke meget. Altså jeg har ikke slebet på de her, så jeg tænker, at hvis jeg først slipper på dem, så kan det godt være, at de der printlag er helt væk. Og jeg har gjort det, at jeg har brugt noget spray-puddy, altså det her sprayfylder, og sprayet et lag på hver, og så har jeg ventet i, ja, det ved jeg ikke. En 20 minutters tid eller et eller andet, hvad der nu end to, og spraye de andre dele, og så gik jeg tilbage til at lige give dem et lag til. Og det er ikke mere end, jeg tror, de her ligger ligget nu i cirka en halvanden time, og altså, de er umiddelbart, vil jeg sige, at de, de er tørre. De føles, jeg ved ikke, ikke i det sted, fugtige, men, men ja, det er svært at beskrive. Det virker, som om de ikke er, er helt... 100% tørre. De, de føles måske faktisk lidt bløde i det eller sådan noget. Øhm, men jeg tænker, at de bare skal have lov til at, at ligge til i morgen, og så er de klar til at blive slebet igen, og så skal have en uh, ny gang uh, sprayfiller. Og jeg bliver ved med at rydde rundt i, om jeg kalder det her for sprayfiller eller spraypotty. Det jeg bruger, det er det her. Det er spraypotty, og det kommer fra Motip. Motip laver rigtig mange forskellige former for spraymaling og sådan noget, og forskellige former for filler og primer og sådan noget. Og lad os få det afmystificeret en gang for alle. Spray putty er den tykkeste form for filler, man kan bruge i sprayform. Øh, altså, ellers er du over i netop at skulle spartle med spartelmasse, som jeg viste tidligere. Og så er der noget, der hedder spray filler, som er lidt mere tyndflydende, og derved så også stadigvæk kan dække revner og sådan noget, men det har dog ikke så høj en opbygning, som Spray har. Til gengæld, hvad jeg kunne læse mig frem til, så holder sprayfilleren længere, netop fordi den er tyndere i det, i forhold til Spray pottyen, hvor at jeg allerede nu har brugt de tre dåser, som jeg oprindeligt bestilte hjem. Jeg brugte jo en lille smule oprindeligt, da jeg lavede de her farveprøver, men nu har jeg altså brugt alle tre doser, og jeg synes ikke, at jeg har fået brugt spray på på særlig mange dele, men det var også det, jeg var ligesom forberedt på. Altså, så jeg er glad for, at jeg allerede har bestilt uh, fire nye dåser, som gerne skulle komme ind af døren her i løbet af dagen i dag. Så der kan jeg jo så forhåbentlig få fortsat med det her projekt. Men Spray Party er den sygeste af dem. Så er der Spray filleren, som er lidt tyndere, og den er jeg slet ikke tænkt mig at bruge, fordi de fleste skriver også, har du brug for at bruge spray putty, så lad være med at spilde tiden på også at købe spray filler, fordi spray putty er lige så godt som filler. Du skal bare være mere omhyggelig med ligesom pænt at få, få slebet og sådan noget netop, fordi den er altså lidt voldsommere i sin opbygning. Og så bagefter, når man ligesom er færdig med at bruge spray eller spray filleren, så er vi over i det der med, at så skal man altså til at slibe finere og finere og finere. Det vil sige, at når jeg ligesom lige nu, ja, nu har jeg jo givet de her to omgange af, af sprayfiller, og kunne godt måske finde på at give den en gang til, jamen så vil jeg bruge igen noget 220-korn sandpapir og bare lige slibe fint. Og hvis den skal i skud til, jamen så vil jeg give den et skud til, men så vil jeg nok måske bruge noget 400-korn sandpapir bagefter. Men når de her dele nu har fået alt det spray I de nu engang skal have, så er det, at de så skal slibes. Uanset om det så er med 220 korn eller 400 korn. Og bagefter, så skal de så have en primer. Og man behøver altså ikke at bruge primer oven på spray putty eller spray filler. Den eneste grund til at gøre det, det er, at primeren den er grå, hvor du kan se, at den her spray filler, eller spray potty, jeg råder virkelig rundt i det her, spray pottyen, den er sådan lidt mere sandfarvet. Og det smarte ved at bruge primeren, som for øvrigt også lige bygger de helt små revner op og sådan noget, det er, at den netop er grå, og det vil sige, at når man lægger den på, så kan man lidt lettere se, om der er nogle ujævnheder, fordi den er også blank i overfladen, hvor den her, den er jo virkelig mat. Og det vil sige, at hvis der er stadig nogle printlinjer, et, så kan det være, at primeren faktisk får udfyldt dem. To, det er så, altså, at så kan man altså med noget sandpapir. Og nu skal man så altså virkelig til at gå op i, uh, i sandpapirs uh, kornfinhed. Så der snakker vi om minimum 600 korn og helst op omkring 1000. Slipper man så primeren med, og så vil man så kunne se, altså, er der så voldsomme fordybninger, at man ikke kan slippe dem væk. Eventuelt måske give dem endnu et lag primer, eller skal man lige over og begynde at bruge et lag spray putty igen. Det kan man altså se, fordi man netop på grund af, primeren den er grå, så kan man altså se, hvor langt ned kommer man i primeren. Er man helt nede og slibe oven i, i spray puttyen for ligesom at prøve at, at slibe de her fordybninger væk. Så det er projektet, sådan når jeg lige får det næste spray putty ind. Det er, at alle delene skal så have spray putty og så skal de ellers slibes, og jeg skal have vurderet, om de har behov for at få endnu et lag spray på eller om de faktisk er klar til bare at blive slibet helt fine, og så ellers skal have primer. Og så er der lige en detalje. Prøv lige at lægge mærke til her. Man kan godt se, at den her spray potty, den altså fylder en pæn del op. Den, øh, der er mange af de her riller, som faktisk begynder, man kan se, se på den her, at øh, de her linjer, som er her, de skal jo være der, altså. Og de begynder altså at være pænt fyldt op. Man kan næsten ikke se dem. Der skal også være en linje helt herude. der kan du også se, at den er næsten forsvundet. Man kan lige ane, at den er der. Men tricket til det er simpelthen, at man enten inden at man bruger øh, spray potty og lignende, der er, at man har lagt et eller andet ned i en snor eller et eller andet, så man sørger for, at der ikke kommer filler ned i. Men der vil jeg sige, at jeg har læst lidt for mange, som har haft nogle sære oplevelser af, når de så har prøvet at fjerne snoren, så har der været sådan lidt noget, noget diffus spor ud, der hvor der ikke var en fordybning. Så jeg har til gengæld tænkt mig noget helt andet, og det er at bruge den her. Sådan en fætter her. Og det er simpelthen bare et lille slibehjul, eller skærehjul, til en dremel. Og min idé er simpelthen at jeg vil kunne sætte det på min dreben og så skære eller slibe ned i fordybningen her. Og det passer med at den nogenlunde har samme bredde som det spor den den egentlig helst skulle have her. Så altså, det bliver lidt et forsøg, og jeg har også lidt, hvis det nu viser sig at det ikke rigtig fungerer ordentligt, jamen, så tager jeg en fil eller et eller andet, og så filer jeg dem her op. Så lang tid tager det jo heller ikke. Altså, jeg har fire af de her, som sagt, to til centerfoden og en til hver øh, ben højre og venstre. Og hver især skal have sådan fire riller hele vejen rundt. Så så lang tid tager det jo heller ikke at, at sidde og file dem op manuelt. Og det her spray på, er for øvrigt også super let at slibe i. Det er helt fantastisk. Så ja, det er projektet. Lige så snart at jeg har fået resten af mine spray, filler, spray potty ind ad døren, det er, at så skal jeg i gang med at have givet dem et nyt lag, og så er jeg ellers klar til at få slebet dem.